Dampmaskinen blev opfundet af Thomas Newcomen i 1712, og den var skyld i, at industrialiseringen kom til Danmark i år 1850. Med industrialiseringen kom fabrikkerne til byerne. Fabrikkerne skabte arbejdspladser, hvilket medførte, at mange landmænd valgte at søge lykken i byerne, fordi de troede, at de kunne få bedre forhold og en bedre løn. Hele den proces kaldes urbanisering. Det resulterede så i, at der kom et samfundsproblem, fordi der blev produceret halvt så mange landbrugsprodukter end tidligere. Og oven i købet var arbejdsløsheden høj, eftersom at mange arbejdere havde flyttet til byerne, og derfor var der næsten ikke nogen ledige arbejdspladser. Altså der var meget mere arbejdskraft, end hvad der var arbejdspladserne. Kapitalisterne, og som også er bedre kendt som arbejdsgiverne, og dem der sådan styrede fabrikkerne, de var profitmaksimerende. Altså med andre ord, de gik efter at få så stort overskud som muligt. Det kunne de få ved at have en billig arbejdskraft. Da alle arbejderne var meget villige til at få job, kunne kapitalisterne nemt opnå det. Det var jo totalt bedre end intet job. Hvis arbejderne så klagede over den lave lønning, ville kapitalisterne så nemt som ingenting bare fyre dem, da der var mange andre, som ville gøre alt for et job. Arbejderne led derfor under meget dårlige vilkår, da deres løn var meget lav, og at de ikke kunne gøre noget imod det som enkelt person. Indtægterne var også så lave, at det var svært at have råd til at brødføde ens familie. Derfor oplevede store dele af den danske befolkning sekundær fattigdom. Sekundær fattigdom betyder, at en person kan opretholde sin fysiske effektivitet, hvis al indkomsten bruges kun til det. Primær fattigdom er derimod, når en person mangler mulighed for at kunne opretholde sin fysiske effektivitet, selv ved en rationel anvendelse af indkomsten. Altså det vil altså sige, at den danske befolkning havde altså råd til at overleve, men alle deres penge blev nødt til at gå til praktiske sager. Det prægede også deres livsrytme i høj grad. Livsrytmen i 1800-tallet var således, at man indgik ægteskab i 30-årsalderen for mandens vedkommende og 27 for kvindens. I 1960 indgik man i et ægteskab i 23 til 26-årsalderen. Det galt både for mænd og kvinder. Når man gifter sig, blev kvinden gravid hver andet år, det vil sige oplevede 7 til 8 års svangerskab. Graviditeten stoppede så ved 40-årsalderen. I 1800-tallet fik man omkring 5 til 12 børn, men det var desværre ikke alle børn, der blev født levende eller overlevede. Livsrytmen for et menneske har også ændret sig meget. Middellevetiden for mænd er gået fra 45,6 år i 1880 til 70,3 år i 1960. For kvinder var den steget fra 47 til 4 år til 74,5 år. At få 40 børn og at kunne leve længere tid har gjort, at forældrene kunne være der til deres yngste barn konfirmation. De kunne leve 20 år længere og nyde livet efter at børnene var flyttet hjemmefra. Graviditeten og børnefødsler kom der færre af i 1960. Alt det gjorde, så mænd og kvinder kunne leve et langt og godt liv med ikke så mange børn. De kunne klare sig bedre økonomisk og i det hele taget være fyldt med glæde uden bekymringer om tidlig død. Hele denne udvikling skete på bare 3 generationer, og den har været med til at gøre Danmark til et velfungerende industriland, det er i dag. Men for at denne udvikling kunne ske, blev forholdene i 1880 nødt til at blive ændret. Og det skete ved et slag, som er kendt som Slaget på Fælden. Slaget på Fælden skete den 5. maj 1872. Slaget gik ud på, at arbejderne blev opfordret af nogle mænd ved navn Louis Pio, Harald Brix og Paul Gillif til at troppe op på Københavns Fælled. Men det blev forbudt af Københavns politiinspektør Krone, og fik det gjort forbudt at lave demonstrationer. Men alligevel troppede tusinder af arbejdere op for at deltage i demonstrationen. Selv demonstrationen gik ud på at få kapitalisterne til at sætte arbejdernes timer ned fra 11 til 10 timer om ugen. Efter nogle hårde timer på slagmarken, hvor arbejderne havde fået modstand både fra militær og politi. Senere på aftenen faldt urolighederne på plads, og kampen stoppede stille og roligt. Efter dette slag kom fagforeningerne. Fagforeningerne opstod, fordi at murerne som de første begyndte at strejke. De strejkede flere uger, og efter lidt tid begyndte de at tvivle på, om det nu var den rigtige beslutning. Men så kom Louis Pio sammen med hans medhjælpere Harald Brix og Paul Gillif med en genial idé. De lavede nemlig fagforeningerne. Så når arbejderne fik deres løn, blev der sat noget af til murerne. Også selvom arbejderne boede kummerligt. Grunden til at dette hænger sammen med Socialdemokratiet, som er stiftet i 1871, er at Socialdemokratiet var en begyndelse på en evolution for arbejderne, hvor at de fik bedre arbejdsforhold
og at de skulle have mere i løn. Stifterne af partiet er Louis Pio, Harald Brix og Paul Gillif, og formålet med det var at få et bedre demokratisk og socialistisk samfund. Det er også en af grundene til, at Socialdemokratiet kaldes Arbejderpartiet.